Belgium, check it off, because we completed it, mate. Today, så skal I med os. Vi skal til Luxembourg. Har du været i Luxembourg? Nej, det har du ikke. Exactly. Det er derfor, vi skal derhen, G. Because we are just a level above, you feel me, chat? Anyway, we got a 3.5 hour car ride, so come along. And hey, my dad's name is John. Har I imod det? Ja. Come on! Let me get a West Bomber Clan! Oh, Luxembourg active! Let's go! Luxembourg active! Luxembourg active! Blood clatty! What we saying, blood clatty? What the females at, boy? What the females at? We're heroes of that. Nobody got a fly in his eye. Yo, what you telling me, fam? Check it out, check it out, check it out now, y'all. We're in Luxembourg. We are here to celebrate back when West Ham won the Conference League 2023, bro. Vi tager til Luxembourg for at se pokalen, G. Come on! Under and Holly, 2 wheels, 1 plan. Rolling past the atomium like, catch us if you can. Cycling for Rockville, laughing at the sky. From atomium to a corner pub till Holly got a fly in his eye. Hi, and welcome. We have made it to our lovely neighborhood here in Luxembourg. Beautiful little neighborhood. We got a football pitch over here. And behind us we got the world's biggest bridge I've ever seen in my whole life. What the hell? I don't know if you can tell how far up that is. If you were to jump off that right there, you would die. Anyway, follow along and let's get inside the house. Yeah! Welcome to my house tour. Do you want the house tour? I can take you to the first, second, third floor. So we have what the fuck? What the hell? We have what the fuck? Is somebody living in here? What? Oh. Do you want the house tour? Jeg ved ikke, om man kan lide det her. Jeg ved ikke, om nogen der bor her. Så low-key lidt fuck. Jeg tror ikke, der bor her. Fucking det. Der er simpelthen bare ikke noget indgang, så det ikke? Fuck det der Airbnb, så jeg sender ham der via Lada et par billeder og siger, yo family, er det her normalt, G? Og sådan, oh snap. Sådan, I'm on the way type shit. Så nu er vi dippet. Nu skal vi ind og se West Ham Leeds in the FA Cup. Come on, Leeds. What did you say? Skulle lige blive en date. Burger. Nej, så har vi fået lidt mad. Vi ser West Ham, de bagud. Anyway. Sådan en af de der, du ved, de der boller, man køber ved lavkage ovenpå. Jeg har fået den mest cheesy pizza. Anyway. West Ham ass. West Ham ass. Så gik vi før tid, bror. West Ham er shit. Ligesom alle fansene gjorde. Ja. Bare inkluderet. Men, Kolde begynder at få lidt tingle in the stomach. Because he ate about a half a pound of cheese. So there's cheese fungus going on in my stomach right now, blood. Oh yeah. Today, and now we go into Central Luxembourg. Burger! Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, vi er på den der røde bro, I så tidligere. Fuck! Jeg føler bare lige pludselig, vi begynder bare at drop. Like a fucking loot drop. They don't fuck with it either, blood. They don't fuck with it either, blood. Ja, vi skulle gå på det. Man kunne ikke rigtig fornemme det. Nej, men det skal vi lukke ikke. Nej. Jeg vil gerne. Jeg vil ikke. Nu gør vi. Nej. Put your hands behind your back like you're under arrest. Malte. Ja. Challenge Shine. Kan I se alle de her stolper? Malte. Over eller under?
18 sekunder. Under. Er vi klar? Bro, 100 under. Jeg tager tid, og jeg følger med. Er du klar? Er du klar? Du skal igennem dem alle. Over og under 18 sekunder. 3, 2, go! Yes! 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 Bomberklar! Yes! Vi starter! Ja da! Yes! Inshallah! Yes! Bomberklar! Yes, Malle! Yes! Kom nu, Malle! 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 With the W, chat! Kom nu, knuckleblad! Come on, chat! Luxembourg, what you got for me? Fuck dig hårdt. What you got? Er du sømmelig? Er du daisy? Not gonna lay, er du daisy? Come on. Bumbo clock. Bullet. Come on. Bumbo clock. Landing locks, what's good? Tiny little room, but the vibe's still hood. Look at the sheets like bro, that's mad. Laugh it off quick, we ain't even, that's sad. Out in the night, 2 man, 1 plan. Walk past bars, every step we scan. Eye contact, 1 smile, then 2. She tapped her friend like, who them who? Dirty sheets in Luxembourg, we don't care, we make it work. If they clean or if they ain't, they get messy anyway. Dirty sheets in Luxembourg, say my name, I'll make it twerk. When we put them back to base, everything out of place. Backstreet stroll, lights low, we roam. Tattoo slip, they don't wanna go home. Where you stay? Round there, that block. Key in the door, then we clock that shop. Same old stain on the same old bed. Look at Holly, he just shake his head. Girls start loud, say you lot wild. I just grin like you ain't seen style. Dirty sheets in Luxembourg, we don't care, we make it work. If they clean or if they ain't, they get messy anyway. Dirty sheets in Luxembourg, say my name, I'll make it twerk. When we put them back to base, everything out of place. Bullet. Come on, run it back. Bullet. What are you telling me? Tell me. Jeg kan ikke få noget op. Kan du få noget op? Ligesom dig. Okay, det er ikke sjovt. What do you mean by that? IF. IF? Ja, mere siger jeg ikke. Skriv noget i kommentaren ved, hvad holder I med. Nej. Oh, you got me nervous. What are you drinking? Stop, quick stop, pit stop. Hvad er der at lave? Når der ikke er noget at lave. We hit the bus, man, hit the corner shop. Get some booze and get home. And let's get active. Let's get active. Lad os se, hvad det har herinde. Jeg får kort. No way. Så okay, skal vi købe en pakke? Skal vi? Jeg laver det. Skal vi? Hvor meget koster den? Så er der pack-opening. Så er der pack-opening. 16 fodboldpakker og en fodboldmappe with a special card inside. Follow along for the pack opening, cause this is the FIFA 2026 card pack opening in Luxembourgers. Go! Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til vores nye YouTube-kanal. Holly X Malte Pack Opening FIFA 26 FIFA World Cup Cards! But before we start with the grand opening, we have the Italian Brain Rot. Malte, take it away. Take it away. Oh, I'm nervous. Kom nu, Malte. Lad os få noget af den her. Lad os nu lige få så hurtigt, please! Hvad er skættet? Det er Freddy. Kukken i munden! Nå! Men nu er vi kommet til det, I alle sammen har ventet spændt på. We got the FIFA mappe! I'm a beaver. Okay, så har vi lige fået lavet mappen. Hvem skal vi have? Vi skal have Ronaldo, bro.
Vi skal have Ronaldo. Er vi klar? 3, 2, 1, drop. Hvem er det? Det er det andet, det er det forreste kort. Hvem er det? Lukaku! Lukaku! Bro, dog! Belgium! We have just been to Belgium! Lukaku! Oh my god, Golden baller? It's Golden Baller. Er det mig? Messi! Oh my. Nej. Oh. Nej. I så mit navn. Holly, vi skal dræbe et insekt. Hvad? Or whatever you want to. Okay, fuck this shit. Kill it! I think it's dead. No, is he dead? Yeah? Okay, take it out. No. Why are you? Thank you. Okay. You're the best. Okay. Thank you, we love you. It's dead. We love you too. Fair nok. Jeg bare overhovedet at sværge, det var en flue. Nå, men fuck det også. Vi skal pakke. Fuck, der er også, vi har penge. Fuck det også, vi har pakkeåbning. Vi gik fra pakke-mæssigt til vi skulle... Okay, chat. Okay. Der har været lidt afbrydelser, men nu begynder vi på de rigtige packs. Vi har 18 packs i alt. Malte, vil du starte med den første? Hell yeah. Kom on. Hero Max Cucumber. Jeg kan se, at den lyser. Det er fra Mexico. Det er Mexicos international flag. Der er også en bagved. Er der en der bagved? Vi Forward. gør de sådan her først. Come on. Oh, no way! Nej! No way! Favorite, lad mig First go. pack! First pack! Fucking love me, Yamaha! First pack! Bow, bow, bow. No way! First pack! Bro. Klar, shiny nu. Shiny nu. Power up! Nej. Kuluani Manuanu! Og det er en forward bow. Er vi klar? Oh my god, Mors. What the hell, det er ikke en icon. Miguel Almiron. Men altså, det er shiny. Low. Mendes! Nuno Mendes! Power Defensive rock. Defensive rocket! Jeg kan se den bagved. Er der en til? Kig. Er der en til? Usman! Hvad? Hold i streg pack! Hold i streg pack! Nå, den er her! Vinicius Golden Baller! Det er sådan en plastikkort. Oh my god. Vinny 100 hjælp. Hier kommer med næsten. Tænk på, der var 2 holds ovenpå, og hver gang de åbner døren, så ser de bare 2 dyrt stå med fodboldkort. Nej, hvor er det pinligt. Prøv at tjekke det her. Kommer de. Vi vil gerne takke. Jamen, det her er det eneste, vi har. Nej, hvor er det pinligt. Hvor vi kunne sagtens gå op og drikke med dem. Ja. Men nej. Der er fodboldkort, ja. Skål lige. Voller. Vi har fået Golden Bowler igen. Please, Kom ikke nu. en af de samme. Please ikke være Messi eller Vinny. Kom nu. Fuck. Men altså, vi kan ikke faktisk... Giveaway. Alle sammen, Giveaway. hvis I var med på vores giveaway på Special Messi, så skriv noget i kommentaren. Jeg er CPR. Jeg CPR-nummer og jeres MitID-kode. Og så også lige at betale, så vi kan komme ind og... Så kan jeg være med i detailen. Står I? Nå, vi får det her, ikke? Hvad er det næste? Kom nu. Master Rookie! Master Rogers. Beta, bro. Pro England. England. It's not coming home. Aller sidste pack. Vi skal have noget godt sødt. Vi skal have noget godt her. Kom nu. Who is this guy? Og den aller sidste. Tunesien selvfølgelig. Courtois. Det er den bedste målmand. Det kommer til at gå så godt ind på vores hold, det her. Fucking Tak for at se med. Double E. Hey, godmorgen, chat.
Hallo. Den der bro deroppe, ikke? Det var den, vi kørte over i går. Kan I se, hvor højt op den er? Det er det, der er ret sjovt ved Luxembourg. Deroppe er sådan, det er low-key main area, men vi er nede her, hvor jeg lagt de bor. Så den dropper bare crazy meget ned i en dag i Luxembourg. Anyways. Hvor er det nøgen? Fuck den nøje! Holy shit! Was bomberklart. Står det pulser sådan noget? Nå, jeg tror, vi har ramt The Square. Men det er ret let. Ja. Hvor er vi hen? Hen igen. Let me just bust it right now. Ja. Scenic. Så får du godt holy shit, det er godt. Så står vi i midten af det hele på sådan et marked. Luxembourg. Jeg har lige stået her og haft en analysering med Malte her. Luxembourg er det hele. Der er fransk kultur, der er tysk kultur. De snakker fransk, de snakker tysk, de snakker det midt imellem. Så er der de her markeder her, som er lige pludselig, nu er vi tilbage i Middelalderen. Gang, gang. Men samtidig, så er der også de her businessområder, som er in the 2040, bro. You feel me? Så Luxembourg er kryds og bolle i en til Fandango. Tak. Der er sgu smukt her i Luxembourg alle sammen. Vi er sgu kommet på en speciel dag, hvor der er Easter Monday Market. IMM, som man nu vil sige på slang words. Men det er i hvert fald lige brightenet vores humør, det her. Der har været lidt dead den seneste 24 timer, men det her har virkelig genoplevet den der gnist. Den der man mangler efter man har været i ægteskab i 30 år. Nu er der sket et eller andet. Jeg har fået cancer, og jeg begynder at tage drugs. Gnisten er tilbage i bladet. Gnisten er tilbage i bladet. Men desværre kunne vi ikke købe noget i de der boder der, på grund af alle boderne tog kun cash. Det er det, vi mener, det er lidt gammeldagsagtigt sted. Så vi fandt nogle ting, vi godt gad at købe, men det kan vi desværre ikke købe, fordi vi kan noget cash. Så mom and dad, you ain't getting no presents. Det er en smuk dag. Men det er tid til at wrap it up. Nu skal vi i bilen. Og så skal vi mod Germany, hvor vi laver quick stop, pit stop. Fordi vi har god tid at lege med, inden vi skal ramme færgen her senere i aften. Så thank you Luxembourger for that wonderful stay you gave us. We're here. Top Golf. About to show you my Tiger Woods skills. What? The DUI eller hvad? Yeah. Jesus. Anyway, efter 3 timers køretur er vi lige pullet op til det Top Golf her i Tyskland. Vi kunne ikke rigtig booke tid online, så vi håber på, at vi kan få en tid. Men ellers så er det bare vibes. Jeg har lige redigeret videoen færdig fra Belgien, så hop ind og se den, hvis I ikke har set den, G. Kom man. Cut it ud. What you telling me? Så skal mig og Malte spille topgolf om en time. Grr, grr. Malte har aldrig rørt en golfkøl. Maltes allerførste golfskud nogensinde. Lad nu være med at troll. Så er du først der. Ja, kom. Her, ikke? Jo, jo.
Slow motion, blood. Så en Hollys tur. De er lidt små, de her køller. Kig. De er lidt små. Det er min undskyldning, chat. Det er min undskyldning. Se jer, mand. Så har der været lidt fif her til Malte. Så vi går direkte op til the driver. Op on the tip. Op on the tip. Husk det, jeg har lært dig, Malte. Er I klar? Kom så, Malte. Kom så, Malte. What are you telling me, fam? What are you telling me, fam? What are you telling me? What are you telling me, blood? Let me get a whiz bomber club. 16 and that. Så det er Holly. Så Holly, han kom til at tage damekøllerne først, så nu har jeg fået min herrekøl. Malte, du skal skyde 100 meter. Malte, 100 meters challenge. Kom nu, Malte. Kom nu, Malte. Kom nu, practice swing, practice swing. Kom nu. Yes. Kom så, Emblad. Kom så. What we saying, Emblad? 49. Come on. Emblad, that's dangerous, Emblad. Jeg er lort, mand. 55 meter. Lille love tap, Malte. Yes, Malte. Godt practice. Kom så, Malte. Giv mig 55 meter. Giv mig 55 meter. Kom så. Come on. Come on. Yes, Malte. Yes, Malte. Det er lige med 10, så har du. Den er registreret, ikke? Registreret practice swing. Kom nu. 55 meter, Malte. 55 meter. Kom nu. Malte, practice, den er registreret, ikke? Practice. 3 gange er lykkens gang. Nej. Det er første gang. Ja, første gang. Trust. Malte. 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 Nej. Bunker. Okay. 33 meter. Low-key go du. Holly. Low-key go du. Godt. Op og kig her. Yes, så det vi skal. Vi skal ramme 160 meter. Vi har syvjern i hånden. Let's go. Kom, kig. No way. What the fuck? Holly, hvor er du kold, mand! Oh my god. Jeg mener, jeg har lige ramt 3 skud. Jeg skulle ramme, hvor meget var der skulle ramme? 120 meter? Ja. Jeg mener, de 3 er lige ramt. Jeg svæver, jeg har været under 5 meter væk på dem alle sammen. What the hell? Holly turner op! Holly turner op! Maltes aller sidste skud. Den anden var fake. Aller sidste skud, Malte. Han lyddropper. Jeg tror ikke, han er Ellers, kom nu, Malte. Kom nu. Kom nu, Malte. Altså, jeg gjorde. Malte. Aller sidste, Malte. Kom nu. Kom nu. Tak for denne gang, Top Golf. Se jer. Dirty sheets in Luxembourg, we don't care, we make it work. If they clean or if they ain't, they get messy anyway. Dirty sheets in Luxembourg, say my name, I'll make it twerk. Active, we put them back to base. Everything out of place. Quick start, pit start. What you telling me, Circle K? Der er cirka 2,5 timer hjem. YouTube-videoen er op. Det har jeg sagt. Men nu ser jeg det igen. Gå ind og se den. Come on. Overlever for 0 kroner i Belgian Challenge.
Okay, chat. Så er vi på vej over Storebælt, og der er stået sindssygt mange warning signs, at alle følsomme kører... Hvad hedder det? Alle følsomme køretøjer. Vindfølsomme køretøjer. Der står, at alle følsomme vindkøretøjer er forbudt på broen. Det er der fucking mange G. Okay, but if we survive, you've seen this video. Vi blæser ikke over. Jo, det gør. Kan du mærke det, Malte? Kan du mærke det? Nej, lad være med at svømme. Don't wanna lose. I can tell it either. We survived this shit sitting around while you hurting, babe. So take my hand. Can we get a West Bomber clad? West Bomber clad. This guy, gutter og tøser, har kørt 12 timer at AG. Malte har kørt hele turen hjem fra Luxembourg. That's my guy. That's my guy. Anyway, tak for at se med. Tak for en amazing weekend, Malte. And come on, chat. Come on, chat. Clap, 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 clap.